I dag har jeg den tredje episode af min 100 baby challenge, og i sidste episode fødte Katrine her. Hun fødte August Møller og Oscar Møller, så blev hun gravid igen med ham her, Gavin Richards, og jeg kan se, at vi har glemt at spørge, om vi ikke bare skal være venner, så det skal vi nok også lige have gjort. Siden sidste gang har jeg kigget ind her på galleriet under hashtag Rosims Baby Daddy, hvor der er tre af jer, som har lagt nogle baby daddies op. Så dem kan I også lige tage et kig på. Men jeg håber, at tvillingerne her bliver tumlinger i den her episode, og så tror jeg også godt, vi kan nå, at Katrine føder. Jeg mener, at babyer, de bare lever sådan, at babyalderen varer i 1,5 til 2 dage, så tror jeg godt, de kan blive ældre. Men i hvert fald, så synes jeg lige, at vi bør starte med, at kigge til, kigge på de simmer, jeg har sat ind. Fordi det tænker jeg bare, vi skal gøre. Og jeg ved ikke, jeg tager dem, før jeg tager Jay Huntington den tredje. I ved ham der boede i Oasis Springs sammen med Gavin Richards. You know, den sidste mand. Men i hvert fald, der bor den hos sådan, der hedder Gamboa. det er faktisk et meget kreativt navn. Sådan, jeg ved ikke, det er bare sådan specielt, I guess. Jensen og Rosemary's Baby Daddy. Jeg kan lige gå ind på galleriet her, sådan, ind under hashtag Rosims Baby Daddy. Der er der en, der er lavet af 177, Emily 177, så shout out til dig. Du har lavet ham her, Adam Simonsen. Så er der Gamboa, eller Silas Gamboa, som er lavet af Olli Hytby. Ja, jeg ved ikke. Skriv gerne, hvis jeg udtaler jeres navn sådan ukorrekt eller sådan forkert eller noget. Wow, 37 downloads. Vildt. og så har vi Jensen, som var lavet af Louise LN 407. Jeg tror godt, jeg ved, hvem du er, Louise. Er det ikke... Skriv lige en kommentar, om det er dig, der er Louise, den store baby challenge navne skriver. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde dig. Jeg kalder dig bare Louise. Eller hvis det er, at kommentarerne på den her video er slået fra, så kan jeg åbenbart ikke få svar, om det er dig. Men ja, det bakser jeg lige lidt med i øjeblikket, med at min kommentar er blevet slået fra og sådan noget. Det ved I nok godt efterhånden, at mange YouTubere, at det er sket for mange YouTubere, så ja, det vil jeg også lige hurtigt sige. Okay, men nu har jeg vist jer de her simmer, og så går jeg lige tilbage i Windenburg, tilbage til min 100 baby challenge husholdning. Og så lad os spille lidt. Okay, så... Wait, har babyen grædt så lang tid? Jeg gemte nemlig ikke, da jeg gik ud, så det var sådan her, hun stod lige der jeg kom herind. Wait, what? Er skålen tom? Okay, jeg ved ikke. Men vi skal i hvert fald løbe ind her og lige skifte blæen på lille Oscar. Oscar Bosker. Jeg troede lige, at der var to babyer, der græd på en gang. Eller at begge babyerne. Vi har ikke mere end to. Jeez, tænk hvis vi havde fire babyer på en gang. Jeg gider ikke begynde på alt muligt, fordi klokken den er 1 torsdag aften, og hun er mega, mega, mega træt. Så du får bare lov til at gå i seng, Katrine, og så ses vi bare, og så vender jeg tilbage, når det er morgen igen.
Oh, for godt se, stop crying. Og nu det, ja okay, selvfølgelig er det ble, fordi at, ja, jeg fodrer dem lige efter hinanden, og så skal de så have skiftet ble lige efter hinanden. Jeg tænker, at jeg kan lige så godt nu trykke give mad, give bryst, og så også lige hurtigt trykke give mad, give bryst. Gå lige, gravid kvinde, der ammer. Oh my god, og de er sådan mega, helt nyfødte. Hun er inspireret nu. Hvor længe var det? 2 timer. Så kommer det ikke til at vare, når hun står op. Okay, nu baby, nu bebsen er glad, og så kan hun så endelig få noget søvn. Ja, hun er ret træt. Morgensyge. Ja, okay, det er en glitch, eller det er ikke en glitch, men det er bare sådan lidt. Ej, det synes jeg, de bør fikse, at det kun er om morgenen, eller et eller andet, de har det der morgensyge. Eller, det er vel også morgen, men ja. Yeah. Oh my god. 20 minutter i 5. Begge babyer græder. Okay, ved I hvad? Vi lader dem lige sove, eller lader dem lige græde. Er det hømmeblæ? Er det? Nej, åbenbart ikke. De græder bare. Nogle gange, det har jeg lært det her. Nogle gange, så skal man bare lige lade dem ligge og græde. Wow, de græder. Nå, okay, nu faldt Oscar i søvn. August kommer til at være den der besværlige baby. Og så vågner Oscar igen. Ja, og så falder han i søvn. What? Det er et forvirrende mønster, de har, de der babyer. Ja, jeg gider ikke rigtig vende tilbage eller noget, fordi det er sådan lidt... Tillykke med den nye familiemedlem. De nye familiemedlem, og det er dit eget barn, så ja. Okay. Stå lige op, og så hjælp dine babyer. Nu er det blæ skiftning, der skal til. Okay, nu er du faldet i søvn. Hvad færdighed i forældrefærdigheden har hun egentlig? Det er bare 1, ikke? Jo, 1. Okay, come on. Vi skifter også bare lige hurtigt blæ på dig. What is hap? Why? Er det mad? Kan lige kigge. I am confused. Jeg kunne altså ikke huske, at babyerne var så svære her i sidste challenge. Oh my god, jeg skal have hende til at give flaske, ikke? Fordi nu hun står her med solen ind, og... Ja, det må have været, fordi de var sultne. Getting a new boo. Getting a new boo. Jeg tror, det var det, hun skulle sige, ellers så hun bare getting a. Okay, nu får jeg lige... yes! Har opnået nummer 2 i børneopdragelse. Katrine kan nu overtale børn til at lave lektier. Katrine kan nu forbyde sine børn at opføre sig dårligt. Hun kan også vælge flere muligheder under læringsøjeblikke. Øjeblikke. I don't know. Sebne. Når jeg er on på os, så er jeg ret sikker på, at hun siger Sebne. This is cute. Det er det, jeg siger. Nå, så bliver den naffet. I don't know. Okay. Ej, hvor er det der nuttet. Are you kidding me? Are you... Really? Hvad er... Nå, baby lugter ikke. Så lad os ride. Nu er baby glad. Okay, det lugtede eller... Nej, lad være. Vi spiller ikke vores tid på børn. Siger vi, og så skal vi have 100. Ej, hun glemmer hele tiden at skylle ud. Hold kæft. Nå, nu skal blæen skiftes. Jeg tænkte også, holy crap, what is happening? Oh my, hun er meget, jeg kan allerede se det her gå i fuldkommen kaos. Yay, nej, vores vaskepind, ja, selvfølgelig, ja, nu begynder det hele, ja. Skifter du lige det blæ på den lille baby, fordi det synes jeg, det gør vi. Nu er baby glad, tak, endelig, skift blæ, er det blæen? Ja. Okay, så går vi lige over og siger puk, var jeg lige ved at sige, fordi det er vuk, puk, jeg ved ikke, puk. Ej, vi kunne egentlig også godt kalde en baby for puk. Puki. Hun er bare sådan lidt, jeg gider ikke have et billede, når hun lugter så meget, det ser så galt ud. Jeg forstår ikke, hvorfor der stinkstreger op fra dem. Okay, jeg vil godt lige hurtigt kigge. Spiser for 2, andet trimester om 12 timer. Damn, det går sgu hurtigt.
Vi er nærmest lige begyndt, og hun er allerede sådan andet trimester om 12 timer, det synes jeg. Det, ja. Okay, nu bør de skulle være glade. Og hvis ikke de er det, så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Yay, de sover begge to, endelig. Okay, hun er faktisk ret udvildet. Det er det med. Seriøst, er der stadig den der glitch? Okay, stille lige ud. Der er stadig den der glitch fra sidste episode. Oh my god, she's so cute. Det der tøj, det er så nuttet. Seriøst, hvis det her ikke, hvis det skal blive ved, så dør jeg. Er move objects på? Jeg kunne sætte den ind i hende, mand. Altså, what? Okay, tager du lidt brugsbad? Kom nu, please. Åh! Hvorfor? Jeg hader det her. Oh my god. Okay, hvad koster det her bad? Nu skal jeg til 845. $759, så søger vi. Et sekund. Yes. Og. Money. 759. Det var det, ikke? Jo, det var det. Okay, så lad os se, om det virker, fordi jeg bliver virkelig vred, hvis ikke det gør. Det irriterer mig. Okay, tag et brugsbad. Seriøst? Seriously? For helvede, hvor jeg hader det her. Hvorfor? Okay, hvad nu hvis vi placerer... Ej, seriøst. Hvorfor? Er der et eller andet galt med den her grund, eller hvad? Så skal jeg tilføje 300 bagefter, fordi jeg ved ikke, at jeg køber alt det her ting, men jeg er så irriteret. Og jeg ved ikke, at jeg har brudt reglerne, men altså det her, det kan man... Når den gider godt at hjælpe med hygiejne, men åbenbart ikke den anden. Hvad sker der? Okay. Money. 759. Hvor jeg nogle gange hedder Sims. Det er så kompliceret, men alligevel så simpelt. Hvis I også har det problem, så skriv lige en kommentar. Med mindre, at kommentarerne selvfølgelig er slået fra. Altså, fordi... Det er de sikkert. Hun vasker lige sine hænder, fordi hun kan ikke tage bad jo. Vi erstatter den. Det er kun 72 millioner, det er ingenting. Det er også en mega billig vask. Okay, kom nu. Jeg vil godt snart komme videre. Klokken er 2 om eftermiddagen. Kom nu. Og så skal vi ud til den her plante og fjerne ukrudt. Spray mod insekt. Ej, vi skal nok lige hurtigt spise morgenmad. Eller, det er jo ikke morgenmad, så... Kom nu. Lige vask din hænder en gang til. Og så er der den her madting, som hun også skal have ryddet op. Og jeg hader det her. Nå, jeg tror ikke, jeg gider at skrive hendes bog færdig, fordi jeg føler, det er sådan lidt... Altså, det tager lidt tid, og det er sådan lidt... Altså, vi skal have skrevet mange bøger, før vi får sådan 1.000 om dagen eller et eller andet. Ej, det her billede, det kom... Ej, hvor er det nuttet! Ej, oh my god. Hvis jeg tager et billede sådan her. Cute! Love it. Okay, spis. Vi venter lige lidt. Jeg gider ikke ind til babyen lige nu. Og så kan hun lugte blæen her derinde. What? Altså, fordi hun var sådan æd-agtig. Okay, så rydder du lige den der op. Og så... Nå, det går... Ja, jeg blev ved. Hun gør det af sig selv jo. Og så skal hun rydde den her tallerken. Dem ser du op. Og ja, okay. Babyens blæ lugter lige nu, så... Men vi skal lige om lidt begynde at Oscar sikkert også at græde, og så skal vi alligevel ind. Men ja, vi går bare ind, og så lige skifter blæ. Sådan, nu er de begge to glade. Ej, jeg elsker den grønne farve. Grøn farve vil jeg så godt lide. Fjern ukrudt. Spray mod insekter.
og vand, og der er ikke noget, den her skal vel, skal have, eller er der noget? Supercell. Nå, kræver havebrugsvalget på niveau 8. Åh, det glæder jeg mig til, vi kan. Okay, så er det havearbejde. Ej, det her outfitting, det er så husmor i Windenburg, der laver havearbejde-agtigt. Ha, hvor er det cute der. Det er sådan meget, ja, det jeg lige sagde. Det var lidt langt, så. Ja, jeg håber, I forstår. Okay. Nu. Skal hun bare lige lave det her havearbejde, og så kan vi lige komme videre med noget maleri og sådan noget. Åh, nej. Jeg havde noget, som op og går. Høst bonsai-knop. Ej, hvorfor er der kun én? Er der kun én ad gangen? Det kan de sgu da ikke mene. Nå, så planter vi et par træer mere. Høst bonsai-knop. And then we plant one here. Wow, 70 per stykket. Okay, det var lidt. Ej, come on. De rykker sig lidt den vej, mener jeg. Så jeg stiller dem her. Eller sætter dem sådan der. Hvis jeg tager fat, ikke? Og så drejer. Nå, I don't know. Jeg ved ikke, hvad vej. Vi planter dem bare. Og så må vi se, hvad vej de går. Og så må vi. Åh, det der irriterer mig mega meget. Hjælp. Okay, jeg må lige ind i byg. Hvor går den her nu? Åh, så skal jeg tilbage. Are you kidding me? Hvor fanden når den der? Ej, spillet er så glitchy. Og nu er det sikkert Oscar, der graver. Er det ikke? August. Det er August. Han græder. Han græder virkelig meget, synes jeg. Har opnået havebrug i niveau 2. Katrine kan researche havebrug på en computer, undersøge individuelle planter for at låse og få oplysninger i notesbogen og vende planter i nærheden. Okay, fedt. Hvad vil du? Oh no, what do you want? Jeg går ud fra lidt mad, så lad os give dem noget sådan en sutteflaske. I'm sorry, jeg vil ikke lige har lidt hoste lige nu. Okay, det er varm mad. Så ser vi også lige hurtigt, Nå, nu sover han. Jeg tror ikke, jeg tror ikke, vi skal vække ham. Vi lader ham bare sove. Sover endelig. Oh my god. What is freaking wrong? Vi siger lige hurtigt, put rid ranke. Lav en grimasse. Put rid ranke. Lav en grimasse, fordi jeg ved, babyer, det er også sådan, de har også brug for social, så ja, vi kan lige så godt få det ordnet. Ej, oh my god, hej Katrine, det er mig, Gavin, vil du gå på date med mig? Ej, min 7-åringen er så cute. Nej tak, det har vi faktisk, altså, det er virkelig cute, men altså sådan, jeg altså, ikke? Det har vi altså ikke lige tid til, eller noget. Why? In the world. Har vi ikke lige skiftet blæ på? Ja. Klokken er 8 om. Ja. Okay. Skift blæ og put. Det er det eneste, vi gør. Wow. Har opnået niveau 3 børneopdragelse. Katrine kan hjælpe børn med at opfylde basale behov som blærehygiejne og sjov. Hun kan også give andre forældre råd om børneopdragelse. Okay, fedt. Det kommer vi aldrig til at bruge, fordi vi er aldrig ude af huset. Okay, så skal vi lige ud her, gå på toilettet, og min stemme knækker helt nu. okay, har vi overhovedet noget aftensmad? Agtigt mad? Der sker noget vildt nede ved ruinerne, vil du med? Nej, det vil jeg faktisk ikke. Jeg er gravid og har tvillinger, så det vil jeg faktisk ikke. Yay! Og August har snart fødselsdag, og Oscar har snart fødselsdag! Allerede, yes. Yes. Det er fedt. Jeg vil bare gerne. Jeg kan ikke lide, når det går for langsomt, kan man sige. Så. Eller, altså ikke med det her. Der kan jeg ikke lide, når det går for langsomt, men.
Nå, det var vinden. Jeg kunne høre en meget mærkelig lyd udenfor. Jeg var sådan lidt, what? Jeg tænker bare, hun tager nogle rester, fordi jeg gider ikke lave mad lige nu. Klokken er 8:15, og ja, men babyerne sover. Det er jo meget godt, faktisk. Det kan jeg godt lide. Kan også lige hurtigt kigge i kalenderen. Wow, der er nærmest gået 4 dage, siden jeg startede. What? I morgen har de fødselsdag! Og ja, jeg har kun set 100 baby challenges for lang tid siden, ikke? Sådan dengang, der ikke var seasons, og så... Nu kan jeg jo se, at det er deres fødselsdag i morgen, så vi må gøre dem ældre i morgen. Men jeg ved ikke, om det siger... Jeg ved ikke, om det er bare noget, en glitch, der var... I lang tid før seasons var, ligesom dengang Mirk Simming lavede 100 baby challenges og sådan noget, der var det sådan, at der blev der ikke sagt, altså der er det bare sådan et, Oscar har fødselsdag i dag, og så blev de bare ældre og hoppet ud af vuggen-agtigt. Men jeg kan ikke rigtig huske, om den er ændret, sådan at der står, at de har fødselsdag i dag, og så man har noget tid til at gøre dem ældre, før de selv bliver ældre. Men det finder vi så ud af. Men ellers så er det faktisk meget nice, at vi kan se det i kalenderen. Hun har fødselsdag der. Oh my god, det er ret snart faktisk. Jeg blev ved med at glemme, at hun selv rydder den op. Ej, klokken er 9:30, mand. Og så hun er allerede træt, mand. Altså, wow. Hvis vi havde sagt ja til de der høretelefoner, ikke, så ville hun jo kunne stå med dem og sådan male og sådan noget. Og det ville bare have været perfekt. Okay, vi maler et stort popkunstmaleri, og hendes malerifærdighed, den er kun på niveau 3, men whatever, det gør ikke noget. Så, jeg håber, hun kan få den færdig hurtigt, fordi, på grund af den her, hvad er det, hjemmestudie-egenskab. Er det ikke det, den hedder? Jo, hjemmestudie. Der er også lige hurtigt en ting, der var noget, jeg glemte. Jeg synes nok, der var noget, jeg glemte. Det var, fordi jeg tænkte, at vi kunne... hvor var den? Kom nu. What? Hvor er den? Ej, please. Ej, nej. Wait, hvor er den? Hvor er den? Det er fordi, der er sådan en egenskab eller noget, der hedder pengetræ. Og det er den, jeg tænker, vi godt kan spare op til. Pengetræ. 5.000. Og det er virkelig, det har vi brug for. 5.000 point. Lige nu har hun 100. Den der får vi 75. Popcorn, 3 malerier i inspireret tilstand. Det skal vi bare, så skal vi bare male 3 malerier, og den der kommer automatisk. Eller begge kommer automatisk, faktisk, på grund af vores grundegenskab. Så ja, det er jo fedt. Så den her får vi hurtigt lavet færdig. Den her første milesten af vores stræben. Så ja, det er jo i det mindste godt. Men ja, det tænkte jeg, vi kunne arbejde lidt på. Fordi det der pengetræ, det er altså so much worth it. Mal i 4-5 timer, og så har vi malet i 4. Wow, hun er meget inspireret. Vi skal male et maleri til. 216. Fedt. Det er gode penge. Okay, vi tjener faktisk ret mange penge på det her. Så tænker jeg, at vi skal lave et landskabsmaleri, fordi... Ja, jeg synes tit, at de... I don't know, giver lidt ekstra eller noget, synes jeg. Og oh my god, hendes mave er stor. Er hun egentlig i tredje trimester? Andet trimester om 24 timer. Nu er hun kun inspireret. Nå, kunstnerisk udtryk. Okay, vel, lad os stoppe lige. Og nu er hun meget inspireret. Lige det, jeg stopper hende. Nå, okay, du skal løbe det ind og skifte blæ på baby. Og så kan du lige male videre, og så forsvinder den der sikkert. Nå, det er på grund af grund. Hun er mega inspireret. Okay, lad os se, hvor hurtigt hendes færdighed flyver op. Wow, det går hurtigt. Hop ned i niveau 4 maleri. Vent lidt. Nej, du må ikke gå i seng. Vent lidt. Katrine kan nu lave realistiske og abstrakte malerier, der kræver lav færdighed. Og klassiske malerier, der kræver middelfærdighed. Yes. Okay, sælg lige den her. Sælg til samler 207. Okay, vi har alligevel tjent et par 300 måske i dag. Men ja, nu skal hun så også i seng. Og så vender jeg bare tilbage, når det er morgen igen. Nu er klokken
10 minutter over 6 om morgenen, og jeg har fået hende til at sådan lave den. Jeg har trykket her sådan diskolur, så hun kunne sove. Så ekstra godt. Babyen græder. Jeg ved ikke, de begyndte begge at græde på samme tid midt om natten, og så gik jeg herind og ligesom gav dem begge mad, men Oscar stoppede altså ikke med at græde, og så lige pludselig så begyndte der at komme sådan noget op, så jeg ved ikke, jeg tror også, der er lidt baby glitches, jeg aner det ikke, der er mange glitches, jeg ved ikke, mit spil, wow, der er virkelig meget, jeg kan slet ikke, prøv at lytte til det her, mand, mine ører. 3. semester om 17 timer. Okay, vi kommer tættere på, selvfølgelig. Hvad er der? Din lorte baby, mand. Yes! Yes! Oh, yes. Endelig. Server morgenmad. Skal vi servere noget? Nej, vi har noget. Har vi ikke? Kan lige kigge ind i køleren. 6 tilbage. 2 tilbage. Jo, vi kunne da godt bare spise noget af det her salat, så vi kunne få det spist, og så kunne vi lave noget aftensmad-agtigt noget. Hvor er festen? Fra egenskaben dansemaskinen. Dansemaskinen og har et stort behov for at danse. Jeg siger, hvornår kommer der sådan en pegemus, når det er, man går hen over sådan her og sådan noget. Det er sådan lidt vildt. Det har jeg aldrig lagt mærke til før. Kan man sådan klikke på dem, eller hvad? Næ, åbenbart ikke. What? Nå, ja, yeah, I don't know. Det er lige meget. Men ja, jeg tænker lige, hun skal male lidt og tjene nogle penge, og så vender jeg bare tilbage, hvis der sker et andet, fordi at den her episode er allerede ved at blive okay lang. Oh my god, you guys. Jeg har gennemført milestenen. Nu har hun 575 point, fordi hun fik gennemført den der milesten så hurtigt. Opnået nummer 4 i malerfaldet. Ja, det har vi allerede gjort. Sælg 3 malerier til samlere eller kunstgallerier. Okay, 250 får vi i den. Færdiggør 3 følelsesbetonede malerier. Okay, så skal vi for eksempel gøre hende flov eller noget på en eller anden måde. Bliver lidt svært, når det er, hun er den eneste. Vi kan for eksempel prøve at gøre hende trist ved et eller andet. Jeg ved ikke helt. Eller hvad? Eller lejesyg? Jeg ved, jeg tror godt, vi kan lave den der, men den bliver lidt sværere. Og så får man kun 200 for den, men det er okay. Det er okay. Jeg klager ikke. Hun har solgt et maleri. Vi er oppe på 921, og ja, der er lidt sket lidt, men det var mest bare det der med den der milesten. Der står i reglerne, at jeg ikke må gøre dem ældre, før jeg får en besked om, at det er deres fødselsdag. Men jeg ved ikke, om der er en glitch med det, eller altså, det er jo deres fødselsdag i dag, men de blev vist født ret sent, så jeg tror bare, jeg venter på den der besked. Okay, det er lidt senere på dagen, hun har opnået niveau 5 i maleri. Katrine kan nu lave popkunst, der kræver middelfærdighed, og surrealistiske og impressionistiske malerier, der kræver lavfærdighed. Okay, ja, det var bare lige det, jeg ville fortælle jer, så kan jeg også lige hurtigt tjekke op her. Graviditet 3. trimester om 7 timer, så det er spændende. Hun har spist lidt frokost, så hun render bare lidt rundt, når babyen er græd og sådan noget. Nothing special, really. Så ja, jeg vender lige tilbage, hvis der sker noget. Okay, jeg har lige fået sådan nogle her beskeder. August er snart fødselsdag, tiden flyver bare forbi, ikke sandt? Og Oscar er snart fødselsdag, tiden flyver bare forbi, ikke sandt? Så jeg ved ikke, at der er vist kun to... Der er vist kun to notifikationer, mener jeg. Der er vist kun de her to, eller sådan, der er vist kun den der, har snart fødselsdag, og har snart fødselsdag, tiden flyver bare forbi, ikke sandt? Jeg mener kun, der er de to. Så jeg mener godt. Altså, jeg mener altså ikke, der er nogen notifikation, man får, når der er, hvor der står, at det er deres fødselsdag. Jeg mener kun, det vil ældre simmer, sådan... August er fødselsdag i dag. Fejrer ham ved at holde en stor fødselsdagsfest. Og by the way, vi leder lige hurtigt efter reservedele. Sådan. Og nu vil hun godt lige hurtigt ind her. Hvad er det? De vil give sutteflaske, skift blæ. Give sutteflaske, skift blæ. Det gør vi lige hurtigt. Lad os se, om det var det. Nej, det var det åbenbart ikke. Nå, det var det. Oscar har lige blevet gode venner med Katrine. Fedt. Nå, det var det, han ville have. Okay. Og nu er det blæen. Ja. Lige skiftet min blæ, så græder du over blæen. What?
har opnået niveau 4 i børneopdragelse. Katrine kan nu give stilletid. Hun har fået adgang til flere oplysninger om, hvordan hendes råd påvirker barnets udvikling. August er lige blevet gode venner med Katrine også. Ej, hvor er det fedt. Og så er der det der. Jeg tænker lige, vi vasker tøjet hurtigt. Tag lige det her ud i skralderen for hende. Okay. Får vi også nogle penge for det. Og by the way, vi kommer op på 1159 nu. Jeg skulle lige til at sige noget andet. Men det var før, vi lige fik det der lille penge. Lille penge. Vi starter lige hurtigt vasketøj. Og så skal vi lige tage et bad. Fordi jeg vil godt lige hurtigt teste hendes hygiejne nede. Jeg vil godt lige se, om de rent faktisk går op nu. Nope, jeg tænkte nok. Så må vi lige vaske hænder. Et par gange, måske tre gange. Jeg kan lige se, om det er nødvendigt med flere gange. Babyen sover. Jeg synes egentlig også, hun bør gå i seng. Så hun skal lige vaske hænder en gang til den sidste gang. Og så må hun godt gå i seng, og så ses vi bare, når det er morgen igen. Nu er klokken 4, og babyen er græd, hun er ved at tisse bukserne. Wow, hun er virkelig ved at tisse bukserne. Ej, om 2 timer. Kom nu, skynd dig nu, i stedet for at sætte dig ned for at brokke dig over, at du er ved at tisse bukserne. Kan også lige tjekke her. Fed om. Hun kan føde når som helst. Barnet er ved at blive ældre. Det hele går godt. Fedt. Jeg tænker godt, hun kan vende sig til at stå op klokken 4, fordi at hvis hun skal lave morgenmad til alle 8 børn eller noget, sådan, eller alle 8 simpelthen, hver morgen, så skal hun jo nok have det klar til klokken 6, hvis de skal kunne nå at komme i skole, så ja, jeg synes, det er okay. August er stadig ikke stoppet med at græde, så giver vi ham lige sutteflaske. Er det det, der skulle til? Giver vi også lige ham sutteflaske? Nej, det var det sgu ikke. Nå, hvad er det, der skal til med dig, Oscar? Okay, det virker som sutteflaske. Nej, hvad med blæ? Kom nu. Put. Hjælper det? Put rød ranke, eller hvad? Er det socialisering? Ja, det var det. Okay, put rød ranke. Det vælger vi så også ved August. Okay. Okay, det er nok. Så går over til ham. Til August. Tal som en pirat dag. Vi dropper det. Og så bliver hun, hvad, trist? Nej, hun, yeah, hun får ikke nogen humørstump. Det giver mening. Ej, lad nu være med at græde, mand. Det er en glitch, at den aldrig stopper. Nå, nu er klokken 20:06, og hun skal have noget, noget muggen med. I går lavede hun også noget BLT her. Der er 7 tilbage, og her er der 6 tilbage. Okay, det er fint nok. Altså, jeg har lidt lyst til at sælge dem, men jeg føler, det mere, det er ikke det værd, så jeg tænker, når vi kommer højere op i færdigheden, i fingerfærdigheden, så skal hun lige bruge hendes opgraderingsdele, og så kan vi lige se, hvor mange vi skal samle ind. Wow, hendes mave er kæmpe! Damn! Jeg tænker, når hun er i gang med et maleri lige nu, så jeg tænker, når vi lige har fået det færdigt og solgt det, så skal vi nok lige invitere en mand over, sådan at vi lige kan flytte lidt mere om, og nok også lige invitere Gavin over, så vi kan sige, at vi ikke skal være, om vi ikke bare skal være venner. Og nu gider hun ikke rydde den op, altså jeg ved ikke, hvad det er. Og så skal vi lige hurtigt ind og skifte blæ på August. Kom nu. Jeg vil sige, hun har noget andet nattøj på, end hun havde i går. De begynder rent faktisk at græde på samme tid over det samme. Det er fedt, fordi så kan vi ligesom gøre det i runder, i stedet for hele tiden at skulle løbe frem og tilbage. Det er pisse irriterende. Ja, så går vi lige ind og maler maleriet færdigt. Det er meget snart færdigt. Og så inviterer lige Gavin over og sådan noget. Jeg prøver lige at spare lidt på tiden, fordi episoden er allerede alt for lang. Okay, nu har hun lige fået malet maleriet, og vi er helt oppe på 1482, så det er fedt, jeg kan lige tjekke, om planterne er... Næ. Jamen, altså den her har allerede groet en, så får vi kun en ad gangen, jeg ved ikke. Men jeg tænker, vi ringer i hvert fald lige til Gavin. Til at hænge ud her. Ej, venner, jeg synes tit, der er sådan nogle rejs og bødbød og alt muligt. Ja, jeg vil tage klubben med at hænge ud. Ja, okay, det måske lige. Men jeg synes lidt langt, så jeg bare... Se, nu er der alt det der inviteret ud på en date og rejs og alt det der. Men jeg synes, der plejer at være flere ting. Send et kys. Nej, du skal ikke sende et kys. Du skal spørge, om det ikke bare skal være venner. Jeg vil tage indenfor. Ej, jeg synes... Sådan noget her, han kommer op lige med sammen og banker på, og skal vi trykke invitere indenfor. Nogle gange, så synes jeg, at de render rundt efter hinanden bag om huset og alt muligt.
Men så er der så glitches med det der med, at hun ikke får hygiejnevand til bad og sådan noget. Så, men I don't know. Det er mærkeligt. Jeg så lige beder om at blive en del af, af husholdningen. Jeg gør lige, at vi kan give ham råd om børneopdragelse, fordi at, ja, han har et barn med os, men det er jo også rart. Og de er bare babyer. Nå, spørg om I ikke bare skal være venner. Sådan. Sådan, så vil du være sådan et, du går vid, og ja, det er hans barn, så. Sådan. Katrine Møller og Gavin Richards har besluttet sig for at lægge deres romantiske forhold på køl. Ja, det er en god idé. Ja, og så beder vi ham lige hurtigt om at gå. Kom nu, gå din vej, skrid, vi gider ikke have dig. Ja. Og ja, jeg skal lige se, hvis vi opretter en klub. Så ved jeg ikke, om... Kan vi bare... Jeg vil godt lige se, om vi kan tilføje de simmer, jeg har flyttet ind. Dem, I har lavet. Dem kan vi ikke tilføje. Okay, så må det blive en anden gang. Fordi jeg har ikke rigtig lyst til at tage hen og rejse nu. Så ja, jeg inviterer lige til Jay Hauer. Jay Huntington den tredje. Og så kan vi bare lige hurtigt ses, når jeg kan flytte lidt og sådan noget. Fordi jeg synes, I skal se det første kys og sådan noget. Det skal jo. Nu er, Jay Huntington herovre, og jeg mener, der er et eller andet med, hvis man kigger på skyer, så går forholdet op mega hurtigt. Så det kan vi lige prøve. Og damn, hun har store bryster, hun får nok tvillinger. Hendes mave er så stor, at man skulle tro, at hun er ved at eksplodere, så det kan jo godt være. Okay, ej, hvor er det nu, du steder, Alexa? Lige op ad en murstenes mur. Kan du hovedet? Nogle gange så ligger de så... Ja, det kan godt se for halvtaget. Nå ja, der er jo first person mode. Ja, det kan den nok godt. Jeg kan lige hurtigt have et billede der, fordi det er så cute. Okay, det var cute. Så lad os se, om det går så hurtigt op, som alle siger. Det går jeg ud fra, gør det ikke? Altså, ja, jo, der kommer de der små plustegn, altså sådan nogle... Hallo, den går der overhovedet ikke op. Ej, jeg kan bedre lige at tale, fordi jeg synes, det går ret langsomt. I don't know. Snak om farveteori, og... Tale om sin fest, og... Løfthumør, og... fortæl en dramatisk historie, så lad os lige se. Han er inspireret. Ej, de er begge to inspireret. Nå, det er på grund af skyerne. Eller hun er også... Hun er ikke kun inspireret af skyerne. Og by the way, lige for at komme til at puste i min mikrofon, det var godt, jeg kunne sige undskyld for, jeg ved godt, jeg gjorde det. Og han er inspireret på grund af de der skyer. Ja. Tænker, vi skal fortælle en sjov historie også lidt. Ja, nu fortæller hun en dramat. Nej, lad være. Du skal ikke bruge vores computer, din computer... Stjæler. Ej, hvorfor gider de? Lås computeren for alle på nær Katrine. Dyb samtale. Snak om yndlingskunstnere. Lav en parodi. Tror godt. Ej, prøv at se, der kommer... Nå, lige før kom der sådan nogle fløde frem og sådan noget. Så jeg tror godt, vi kan fløde nu. Lad os prøve. Se om han... vil tage imod det. Og jeg ved ikke, om hun skal tisse så småt, så... Hvorfor kommer hun hen? Oh my god, det vil han godt. Han vil godt. Yes, hvor er det fedt. Hun skal komme og banke på. Hvor er det mærkeligt. Giv kompliment for udseende, ser vi så. Og... Flirt. Og... Nej, han må ikke gå. Går han? Han må ikke gå. Og så giver vi lige kompliment for udseende en gang til. Lige hurtigt, bare lige kom nu. Kom nu. Jeg ved ikke, om hun skal... Hun er ved at tisse i bukserne, men... Jeg vil godt lige hurtigt. Send et kys. Yes, nu kan vi næsten... Nu kan vi næsten lave første kys. Kom nu, send et kys. Og jeg ved godt, begge babyer græder, og hun er ved at tisse i bukserne. I don't know. Okay, nu skal vi altså give ham vores første kys. Det synes jeg. Lad os se, om han tager imod det. Jeg ved ikke, om det er tidligt, eller om det ikke er. Du kan godt klare den. 2 timer til at tisse i bukserne.
Åh, hvor er det her cute. Unga. What? No! Det ville han ikke have, åbenbart. Okay. Jeg tror også, at det må være det for den her episode. Den er mega lang, og ja, jeg tror lige, jeg skal have en pause fra alt det her madness, graviditet, tvillinger og prøver at flytte med mænd og så. Ja, så jeg håber, at I kunne lide episoden, hvis I kunne tænke jer at uploade nogle mande, som jeg kan bruge som baby daddies, så kan I uploade dem på Sims Virkelade selvfølgelig, under hashtag RoseSimsYT. Og så må jeg også meget gerne skrive nogle babynavne, fordi at vi skal jo have ret mange babyer. 100 baby challenge, ja, giver sig selv. Så hvis I nåede videoen, må I meget gerne huske at give den et like og abonnere på min kanal, hvis I ikke har gjort det, som altid. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Bye!